Ja, hvor bliver du ovnet der, mand? Er min pony? Hvordan kan du det der? Den går i el. Nå, du kan ikke gå igennem min bunde, lille Jo, det er ven. en springer. Nej, du kan sgu da ikke. Det kan jeg sgu da godt. Det er en pony. Ej, så skat, du kan ikke gå igennem. Det kan du ikke. Jo, Nej, du kan da ikke. det kan en springer. For satan, den springer. Nej, det er fordi, den kan springe til siden. Nej, den springer. Den kan hoppe henover. Det er derfor, hvis jeg stiller den her, så har jeg en skørt mat, fordi den kan springe, hvis den stod der. Han er sgu ikke spændende. Ja, hvis den stod. Er det ikke fint nok nu? Er det den der med sovs på? Ja, det er faktisk Den lugter pænt meget. Jeg har lige nakket den med sovs på, Royce. Stemmer roll. Oh no. Der er lige en stemmer roll der, hva'? Og så kan være 51. 0. Altså, du kan få en af de her. Sæt nu skal gøre det der. En halv bunde. Nå, det er det, der skulle være så meget koncentration for. Jeg skulle bare lige vente til den her bunde. Hvordan fanden er den bunde kommet op foran den her? De står på sådan en lille... Nå, De skal også lige kunne høre det hinanden. Du skal tisse. det skal de også lige kunne... Ja, Hvis de gør med det her, måske. Au! De koster 500 kroner, man. Pas på. Ja, undskyld dig. Au, de koster 500 kroner. Det bliver simpelthen... Din tur. så blev den bunde af. Aha. Det gør pissen nas at have på, mand. Ej, det gør det Prøv ikke. jeg bare. Jo, fordi hvis de lige pludselig så sætter fast i hårene på armen, det gør mega nas. Jeg kan godt se, hvis jeg nakker, så nakker du mig med den der. Okay. Er det ikke en dreng? Nej. Du ser videoen bagefter, så kan du se, hvad jeg gjorde. Ja, jeg så godt, hvad det gjorde. Hvad gjorde han? Hvad gjorde han? Det gjorde han i hvert fald på den på et til. Det har gjort du alle de andre. Han filmer stadig. Ej, gør du? Den røde lampe. Den røde lampe. Den røde lampe, det. Den kender jeg godt. Er I glad? Ej, fuck, det griner, mand. Match. Nej. Tror du ikke Nej, sige? nej, det kan Nej, for det, du er faktisk skak, Matt. Det er hen, måske. Nej, for... Prøv at se. Nej. Det kan du ikke, så dør du. Bror fanger, jeg holder den her. Ja. Bord fanger ikke. Det kan du tydeligt se, den fanger jo Han ikke. kan ikke rykke. Du er skak, Mads, fordi jeg tager dig der. Jeg tager den. Min, den kan hoppe. Hold nu kæft. Og så den, den kan. Nøj! Åbnet! Din lille skakmat. Nej, det er faktisk første gang. Hey, jeg var på. Skaknørd. Kom så, Anders. Så smadrer jeg dig. Og så skal jeg med den der sækkepive der.